Hvad jeg her skal tale om i aften, det har jeg tidligere fortalt for eleverne på særligt seminarium. Jeg kunne derinde næsten bringe en hilsen fra selve Natalia Sale. Min forbindelse med frøken Sale er en egen art og har rødder mere end 100 år tilbage i tiden. Frøken Sale havde sin allerførste stilling som lærerinde i året 1843 hos en møllerfamilie von der Merved i Bjerre Mølle i Jylland. Bjerre Mølle hører under gården Matrop, 3 mil vest for Horsens, som var min mors barndomshjem, og i lange tider opretholdtes den venskabelige forbindelse mellem familierne på gården og i vandmøllen. Gamle frøken Ida Merved kom, mens jeg var barn og ung pige, hver sommer på en måneds besøg hos os på Sjælland. Tante Ida Merved, som jeg kaldte hende, har vist været frøken Sales allerførste elev, og hun fortalte tit os børn og unge om hende. Jeg måtte jo derinde på seminariet, som bærer frøken Sales navn, næsten følte hendes nærværelse. Jeg håbede da, at hun, hvis hun havde været til stede, ikke helt ville have misbilliget og forkastet, hvad jeg derinde sagde om en sal, der lå hendes sæl så inderligt på hjertet, om det, som man kalder kvindesal. Når jeg nu taler om kvindesal, så må jeg begynde med at sige, at det er en sal, som jeg ikke forstår mig på, og som jeg aldrig af egen drift har beskæftiget mig med. Hvis de der vil udbryde, så er der da heller ingen, som har bedt mig om at tale om denne sag. Så må jeg svare, at jo, det er næppe det, der er. Jeg er af kvinder, som forstod sig på kvindesagen, og som hele livet har igennem meget beskæftiget sig med den, blevet opfordret til at tale om den. Og skønt denne opfordring vist nok fremkom under noget forkerte forudsætninger, så har de kvinder, som rettede den, måske alligevel ubevidst kaldt på noget, som de kunne bruge. En helt uhelet og ærlig lægemandsord kan under tiden være værd at høre på, just for udlærte teologer. Der var i 39 en stor international kvindekongres i København. Fremragende kvindesagskvinder fra alle lande talte den ene efter den anden om kvindesagens udvikling og problemer. Havde jeg hørt på de foredrag, hvortil jeg var blevet indbudt, så ville jeg i dag have været klogere, end jeg er. Men det traf sig sådan, at den engelske skuespiller John Gielgud, som var en gammel ven af mig, netop i de dage spillede Hamlet på Kronborg. I stedet for at gå til de oplysende foredrag, levede jeg en uge igennem, dag og nat, på tilskuerpladsen og bag scenen med de engelske skuespillere i en shakespearsk verden. Og når jeg hørte forkyndt, sværhed, dit navn er kvinde, så tænkte jeg ikke på at protestere, men tog det med. Alligevel gjorde kongressens komité, repræsenteret ved vores egen fremragende kvindesagskvinde Astrid Hein, mig den ære opfordrer mig til at holde bogtalen ved kongressens afskedsmøde. Jeg takkede fru Hein mange gange, men sagde, at jeg kunne ikke påtage mig den opgave, for jeg var ikke kvindesagskvinde. Er du der imod kvindesag, spurgte fru Hein. Nej, sagde jeg, det kan jeg heller ikke sige, at jeg er. Hvordan står du der til virkeligheden til kvindesagen, spurgte fru Hein mig igen. Ja, det havde jeg ikke tænkt over, sagde jeg. Så tænk går det nu, sagde fru Hein. Og det var jo egentlig et godt råd, som jeg også fulgte, selvom det ikke gik så hurtigt for mig, at jeg nogensinde kom til at holde boldtalen. Men det er altså så at sige resultatet af fru Heins pålæg. De betragtninger, som jeg, uden forudsætninger og uden forudindtagethed, i al beskedenhed gjorde mig, som jeg her, for første gang og i al beskedenhed, lægger frem for et publikum. Det kan være, jeg tror nok, at de 13 år, som er gået siden, har taget noget af originaliteten, om den nogensinde har været der, af dem. Og det kan være for at være mindre morsomt for dem at høre på. For mig selv må det være en slags tilfredsstillelse, hvis tidens tankegang har fulgt min egen. Da jeg nu overhovedet skulle forsøge at udrede sagen for mig selv, ville jeg gerne begynde fra grunden af. Og mit første spørgsmål var da, hvorfor er der 2 køn? Eller noget anderledes udtryk, hvorfor synes det,
da der dog i naturen findes arter, inden for hvilket det for hvert enkelt individ lader sig gøre og formere sig på egen hånd ved knopskydning. Som om inden for en art, splittelsen i to køn er enten en betingelse for, eller et resultat af artens højere udvikling. Jeg her kunne vel en videnskabsmand give dem en forklaring, og i hvert fald en langt bedre forklaring end jeg. Men som jeg har sagt dem, mener jeg, at mine betragtningers værdi, hvis det nu overhovedet har nogen værdi, ligger deri, at jeg ikke forstår mig på sagen. Så har jeg da forestillet mig forskellige muligheder. Den første er denne, hos en race, der i generationer fortsattes gennem det enkelte individ, måtte individerne i tidens løb, uden mulighed for fornyelse udefra, blive uhyggeligt ensidige og modsætningerne mellem dem uhyggeligt udprægede. Hele samfundet måtte blive en overordentlig ugemytlig samling af ener, der kunne ende med at slå hinanden ihjel. I det, der som nu er to individer om at frembringe et tredje, så er der i 10 generationer tusind om opgaven, i nogle menneskealdre millioner, og vi er alle af samme blod. Men når jeg tænkte over, eller ligesom følte mig frem i sagen, så syntes denne forklaring mig dog ikke tilfredsstillende. Jeg tænkte mig en anden forklaring. Efterhånden som arterne, hvad vi kalder, udvikler os, vokser besværet ved selve vedligeholdelsen og fortsættelsen af arten i overordentlig grad. Fisk og krybdyr gyder deres æg i vandet på en sten eller i sandet, og lad det være godt med det. Fuglene har straks mere arbejde med sagen, og må give tid til at tiltræffe forberedelser med at bygge reder og blive ved æggen under udrugningen, og sørge for deres unger en tid efter, at de ser kommet ud af æggene. For pattedyrenes vedkommende stiger besværet med rangen. Kaniner og mus multiplicerer sig i deres levetid nogle hundrede gange. En løvinde kaster ikke et kuld om året, og ikke mere end 2 eller 3 i hvert kuld. Når vi kommer til mennesket og til det højt udviklede, ansvarsbevidste menneske, finder vi, at der kun kan være tale om et enkelt eller om ganske enkelte kuld. Ud fra dette forhold kunne det blive nødvendigt, at den ene halvdel af slægten helligede sig i dens vedligeholdelse og fortsættelse, mens den anden påtog sig opgaven med dens udvikling og fremskridt. Det kan da også se ud, som om dette har været nogle gamle tiders syn på sagen, i det dog i tidens løb kvindens mission fra kun at omfatte ligefrem barselsenger og armestuer udvidede sig til at spænde over hele det med slægtens fortsættelse forbundne kærlighedsliv. Gamle kejser Wilhelm lagde, som man ved, programmet for kvindens virksomhed i livet i de 3 kår, kirke, kinder, køkke, kirken, børnene, køkkenet. Personligt vil jeg sige, at dette i fald det havde været alvorligt ment, havde været et tilbud og værd at overveje. Men det var aldrig alvorligt ment. Havde kirken virkelig været kvindernes rådefald, måtte vi givetvis have haft kvindelige præster og biskopper, også en kvindelig pave. Men af sådanne kender jeg kun Pavel Johanne, som jo desværre må siges ikke har været nogen heldig repræsentant for kønnet, og som vist nok af senere skeptiske tider sørgeligt er blevet reduceret til en sagnfigur. Kirkens embedsmand har i virkeligheden altid været udelukkende mandlige, og kvindens rolle har egentlig indskrænket sig til kirkegængerens, som man jo ikke godt kunne forholde hende. Var kinder, børnene, blev givet helt i kvindernes hænder og havde skoler og opdragelsesvæsen sorteret under dem, så var verden nok kommet til at se noget anderledes ud, end kejser Wilhelm forestillede sig eller ønskede sig den. Hans sælforband blev nærmest begrebet med vugger og bleer, angående hvilket der jo aldrig har fået nogen ivrig mandlig konkurrence sted. Hvad endelig det tredje kår, køkkenet, angår, det felt, hvor kvinderne må antages at have været nogenlunde suveræne, så synes det har lagt en smukt uselviskhed for dagen. Det er den mandlige smag, som dominerer både familieborde og restauranter, hvor kvinder spiser alene sammen og frit kan bestemme menuen, har den en helt anden, lettere og mere afvekslende karakter. Her kan jeg dog indskyde den bemærkning,
at negerinder og somalikvinder er flinke til at forgive deres mand i de gryder, de sætter for dem, og der der i galen står en ganske særlig respekt om dem. Men selvom der i og for sig kunne være en del at sige fra programmet, tror jeg dog ikke, at det har gjort sig galende som naturlov, som begrundelse for eller symptom på arternes højere udvikling. Skal jeg nu give min egen opfattelse af det formålstjenlige i spaltningen i to køn, der kommer jeg tilbage til min gamle tro på vekselvirkningens betydning og til min overbevisning om den store rigdom og de ubegrænsede muligheder, som rummes i to forskelligartede enheders fællesskab og samspil. Jeg har talt om det samme i forbindelsen herre og tjener og i forbindelsen gamle og unge. Men ingen vekselvirkning, hvis man undtager vekselvirkningen Gud og menneske, har haft en så afgørende betydning som vekselvirkningen mand og kvinde. Den gamle engelske præst Robertson har sagt, to ting afgør et menneskes vær og skæbne, hans forhold til Gud og hans forhold til det andet køn. Jeg selv anser inspiration som den højeste menneskelige lykke. Og inspirationen kræver altid to elementer. Jeg tror, at den gensidige inspiration, mand og kvinde imellem, har været den mægtigste drivkraft i vores slægtshistorie, og frem for andre har skabt, hvad der kendetegner vores adel, bedrift, poesi, kunst og smag. Jeg tænker, hvad et af de forhold, hvor ved mennesker, der hæves, og dyrene er dette, og mennesket har parringstid hele året. Et samfund, hvor de to køns tiltrækning for hinanden var indskrænket til en bestemt, kort periode, måtte blive besynderligt afstumpet. Jeg tror, at jo mægtigere denne gensidige inspiration virker, jo rigere og mere levende vil et samfund udvikle sig. Jeg vil ikke forsøge at bestemme, og jeg tror ikke, at der overhovedet kan bestemmes, hvilken grad af forskelligartighed de to køn imellem, der stærkest virker til inspiration. Hvis man til sammenligning ser på forholdet mellem herre og tjener, forstår man, at samspillet bliver rigest, hvor de to parter står hinanden nogenlunde nær. Der er mere af sådan samspil mellem Leander og Henrik, eller mellem Leander og Arp. Men jeg har levet mellem krigestammer som Masai og Somali, hvor mænds og kvinders tilværelse formede sig aldeles forskelligt, og hvor den gensidige tiltrækning aldeles bestemt var livets afgørende faktor. Jeg husker, at jeg i museet på Fanø søgte at forestille mig, hvordan tilværelsen udspillede sig i et samfund, hvor så godt som alle mandfolk for på de store have og sejlede jorden rundt, mens meget få, om ellers nogen, af kvinderne i deres levetiden kom uden for selve Fanø. Og måske har der for de vidtbefærende mænd været en særlig inspiration at hente hos de koner i den ortodokse fanedragt med tilbundet hoved, til hvem de efter deres færd og kom hjem, og som hørte med et halvt øre på deres beretninger om skibbrud og menneskeheder og søslanger, men var ivrige for at fortælle dem, at præstens brogede ko havde fået to kalve. Og sikkert har over hele kvindernes tilværelse en inspiration hvilet, hentet fra tanken på de vidtfarende. Og jeg forstår, at færdene har haft en harmonisk og lykkelig tid, dengang samfundet væsentligt var grundet på sejlads. Noget af det samme må gøre sig gældende over for alle søfarende nationer, og jeg mener, at tilværelsen inden for disse almindeligvis har formet sig rigt og blomsterne, ja, netop på sin vis inspireret, således som den vagte i Venedig, Holland og England, i de tider, hvor nations rang imellem nationerne bestemtes af dens dygtighed til at sejle. Rent personligt kan jeg sige, at jeg i mit syn på den mandlige del af menneskeheden overhovedet er enig med Mussolini, som sagde, non amo il sedentari. Jeg holder ikke af dem, der sidder ned. Og under alle omstændigheder, jeg tror i det daglige liv og det daglige livs forhold, en konkurrence mellem mand og kvinde er en gold og uhyggelig foretagelse. Der er jo undtagelser, og Atalanta og Gefjerne dejlige skikkelser. Men i almindelighed,
forbliver dog denne kappestrid i til selve tilværelsen lige så urimelig og ørkesløs, som det vil være på et stadion. Det er ingen lykke for en kvinde at sætte en mand til vægs. Det er ingen ydmygelse for en mand at knæle for en kvinde. Men det er ydmygende for et samfunds kvinder ikke at kunne agte deres mand. Og det er ydmygende for et samfunds mand ikke at kunne ære deres kvinder. Aldous Huxley bruger i en af sine romaner om et galt og smertefuldt forhold udtrykket The Love of the Parallels. Kærligheden mellem de parallelle linjer. Den håbløse kærlighed mellem de to, der følges ad, men ikke kan mødes. Nu vel vekselvirkning, og nu vel inspiration. Hvor I ligger der dybest set de to køn imellem? Den væsens forskel, der rigest vækker og betinger samspillet og vældigst besejler inspirationen. I tidens løb har hvert køn med lige stor overbevisning og veltalenhed lovprist og besunget eller dømt og stormet imod det andet. Kvinden er adleren manden og slatteren manden. Evald forener begge synspunkter i det, han forkynder, at en mand aldrig kan stige så højt og aldrig synke så dybt som en kvinde. Hun er dummere end manden. Hun er snedigere eller visere end han. Hun er mere troløs eller mere trofast. I folkeviserne er det skiftevis de unge kærles og de unge jomfruers tro, der er trædet på som trøsket bro. Og Søren Kierkegaard siger, at det ville være interessant, om man kunne få et eller andet litterært udgangsøj til en gang at gøre op et regnskab over, hvorvidt i digtningen gennem hele historien manden oftest har sveget kvinden eller kvinden manden. Hun er sværere, hun er stærkere. Hun står de høje ånder fjernere, hun er nærmere englene. En værmodan, der i dag dømme for sig selv, det er ikke lykkedes at faststå nogen bestemt status. Skal jeg fra mit eget synspunkt definere denne dybe, inspirerende forskelligartighed hos menneskehedens to køn, der udtrykker jeg min opfattelse bedst i det, jeg siger, mandens tyngdepunkt, hans væsensgehalt, ligger i, hvad han i livet udfører og udretter. Kvindens i, hvad hun er. Taler man med et menneske om hans forældre, vil han i almindelighed meddele, hvad hans far har udrettet i verden. Min far byggede Storstrømsbroen. Min far skrev den og den bog. Min far startede den store forretning. Og spørger man ham så om hans mor, svarer han, mor var så yndig. Og lad nu dette også gælde mere for min egen generation end for de helt unge, så skulle jeg dog tro, at selv den, der har haft en overlæge eller justitsminister til mor, for inden han karakteriserer hende igen med sådan faktum, vil fortælle os, at hans mor har været sjældent begavet, retsindigt, åndfuldt eller yndefuldt menneske. Dette vil da sige, at manden skaber virket af, men uden for sig selv, og mange gange, når det er færdigt, forlader det og skyder det ud af sin bevidsthed for at begynde et nyt. Kvindens virke er at udvide hendes eget væsen. Det kan brede sig meget vidt som et stort træskrone, men der er stadig sin rod i hendes eget jeg. En mand, der ingen bedrift udfører og intet værk fuldbringer, regnes ikke højt. Men jeg har kendt mange kvinder, måske især mellem den generation, der gik forud for min egen, der intet som helst værk havde at fremvise, men som havde siddet inde med vældig magt, udøvede en afgørende indflydelse og prægede alle forhold omkring sig. Jeg kan tænke på min gamle barnepige, som man i virkeligheden ikke kunne tillægge nogen som helst dygtighed, men hvis personlighed gennemtrængte vores familie og vort hus med en stille, uimodståelig magnetisk kraft, hvorunder så at sige det hele forvandledes. Jeg tror, at historiens store kvinder, dronninger og herreinder har været i besiddelse af den samme magnetisme. Ikke hverken Maria Theresia eller Elisabeth og Victoria af England kan vel sige, at har udført nogen stor bedrift. Måske knap en gang har fremsat en stor selvstændig idé. Men gennem denne kraft udvidede de deres væsen,
indtil det omfattede et kongerige eller et imperium og en tidsalder, som er blevet opkaldt efter dem. Der findes et gammelt engelsk kærlighedsdigt, hvor elskeren siger til den elskede, "Wherever you walk, cool gales shall fan the glade. Trees where you sit shall crowd into a shade. Hvor du går, følger svale viftende vinde dig. Hvor du sidder, kommer store træer sammen for at give skygge. Hvor du går, strømmer nye tanker, nye oplevelser gennem livet. Omkring dit sæde danner sig et hjem, en kris, en lykkelig verden. En mand hævder sig smukt i sin tid og historien ved en enkelt bedrift. Columbus opdagede Amerika, meget andet ved i hvert fald jeg ikke om ham, og blev dødelig derved. Hvis vi i historien hørte om en kvinde, som havde opdaget Amerika, kunne det tænkes, at vi ville udbryde, det var da et forrygt fruentømmer. Hvad skulle hun opdage Amerika for? Nej, var hun smuk? Var hun elskværdig? Hvad betød hun for de mennesker, som omgav hende? Vort største, eller vel egentlig eneste, strategiske geni, benævnes ikke efter nogen enkelt dåd eller bedrift. Ikke hverken som sejrherren fra Partey, eller som kongemageren fra Reims. Men efter var hun ganske enkelt og passivt var, som jomfruen fra Orléans. Og går vi endnu højere, det er den kvinde, der ned gennem verdenshistorien har betydet mest af alle, som har inspireret flest store kunstværker, som dybest har grebet og bevæget sjælene og kraftigst omformet sind og sæder, til jomfru Maria, enten man nu regner med, at hun virkelig har været tæt eller ikke, der gælder jo det samme. Hun har sin magt i kraft af, hvad hun er. Gud skabte himlen og jorden. Kristus genløste menneskeheden. Men jomfru Maria udøvede intet store værk, udover dette helt passivt at føde Kristus og afgive sit fulde væsen til Guds menneskeverden. Heller ikke venter eller ønsker menneskene sig andet egne. Jeg har fra mine rejser i syden det indtryk, at i vores tider, jomfru Maria er det eneste himmelske væsen, som bliver virkelig elsket af millioner. Men jeg tror, at selve disse millioner ville stå ganske uforstående. Måske også tage mig det ilde op. Hvis jeg ville fortælle dem, at fru Maria havde gjort en betydningsfuld opfindelse, løst svære matematiske opgaver, eller organiseret og administreret en husmorforening i Nazaret. Nej, hun skal ganske simpelt være der. Himmeldronningen udvider sit væsen til hele menneskeheden og hele jorden. Hun foretager ikke en dristig flyvning til månen. Hun står ganske stille på den. Omgivelserne spiller en langt større rolle for en kvinde end for en mand. For det er for hende ikke tilfældigt og hendes selv uafhængige ting. De er udvidet af hendes eget væsen. En mand kan efter min erfaring, hvis han får lov og ro til at hale i sig det arbejde, som ligger ham på hjertet, aldeles ignorerer sine omgivelser. De forsvinder for ham. Han kan sidde i træk og kulde og skidt og rod og være fuldkommen særlig. For de fleste kvinder er det utåligt at sidde i en stue, hvis farvesammensætning er dem imod. På samme måde spiller klæderne en større rolle for en kvinde end for en mand. Man siger, at kvinder pynter sig for mænd, eller at de pynter sig for en anden. Men jeg tror, ingen af delene er helt rigtigt. En kvindes klæder er for hende en udvidelse af hendes eget væsen. Et særligt tegn eller symbol på dette forhold kan håndarbejdet sige sig være. Pryd håndarbejdet her ned gennem tiderne. Været ikke et egentligt arbejde eller en egentlig virksomhed, men et akkompagnement til kvindernes virkelige arbejde og virksomhed, og i en forstand et koketteri. Kvinder har i håndarbejdet skabt mange skønne og blivende ting, men håndarbejdets egentlige værdi ligger dybere, og for så vidt kunne de mest betydningsfulde og aktive kvinder meget godt holde sig til at stoppe strømper. Jeg er penet og betrævlet hver nat dagens arbejde op igen, og alligevel, eller netop derigennem, blev penet og besvæb hele verdens berømteste. Håndarbejdet var en beskæftigelse, mens langt større arbejder forberedtes, skred frem og fuldendtes. Mens arbejdersken, den broderende eller strømpestoppende,
lyttede til fortrolige meddelelser, underholdt og opmuntret begavede vaner, intrigerede, fortalte for og belærte unge generationer. Man taler om at opleve drenge i håndarbejde, og det er selvfølgelig godt og nyttigt, om en ung mand selv kan syne knap i eller stoppe en strømpe. Men man kan ikke i virkeligheden lære en dreng håndarbejde. I hans hænder skifter arbejdet karakter og iler mod resultatet. En lille dreng kan være ivrig for at klistre en bondegård af karton sammen, og derunder klistre sig selv og hele stuen til. Men det er facit, som interesserer ham. En beskæftigelse, der ikke fører til noget facit, ligger ham meget fjernt. En lille pige klæder sin dukke af og på igen. Der er intet synligt resultat af virksomheden, men under den har hun levet og levet intenst. Jeg kommer dog vist nok her til at indskyde en særlig betragtning. Jeg tror, at kunstnere, digtere, billedende kunstnere og komponister på en måde står anderledes til deres værk end mænd i almindelighed, og her nærmer sig den kvindelige modus vivendi. Kunsten er en udfoldelse af kunstnerens eget væsen, og hans værk ligger ikke egentlig uden for ham selv, men det er ham selv. Der eksisterer der her et ejendommeligt forhold mellem kunstnerne og kvinderne. Goethe har sagt, at kvindens natur er nært forbundet med kunsten, og hvis nok gælder det, at gennemsnitskvinden er mere en kunstner end gennemsnitsmanden. Men få kvinder har været store kunstnere uden for sådanne felter, hvor de ikke skaber noget kunstværk, men kan sige selv at blive kunstværker, det vil sige som skuespillerinder, sangerinder eller danserinder. Her har de selv inspirerede, mægtigt inspirerede deres publikum. Således som en malerinde eller en forfatterinde slet ikke kan gøre det. Jeg tror, at det for mig selv, hvis jeg var en mand, ville være udelukket at forelske mig en forfatterinde. Ja, og selvom jeg havde mødt og følt mig mægtigt tiltrukket af en kvinde, oplysningen om, at hun var forfatterinde, ville afkøle min følelse. Jeg ved nok, at det ikke altid går sådan. Og der har vist nok sjældent været nogen større man-eater end George Sand. Men der var i disse dobbelt kunstneriske kærlighedshistorier, til de fleste af hendes elskere var salkunstnere, et moment, der er imod naturen. Og kvinder føler vist nok i almindelighed en ekstatisk drejning mod de store kunstnere, en mystisk følelse af beslægtethed, og en mystisk tro på en forståelse, som de ikke finder andet sted. Men det er dog i almindelighed en ulykke for en kvinde at elske en kunstner, og hun er every time bedre tjent med kaptajn Carlsen. I Østafrika, der i min tid var et pionerland, blev den kvindens virksomhed, hvorom jeg har talt, hendes udvidelse og hendes eget væsen, påskyldt i en grad, som man vist nok herhjemme vanskeligt kan forestille sig. En blomsterhave eller en blomsterbuket føltes, tror jeg, at de mænd, som kom ind fra hårdt arbejde i marken eller på ekspeditioner, som en gave, ja, som en velsignelse. De spurgte os, har I nu fået lavendler til at gro? Men ingen mand derude fandt i min tid på saleranlæg en blomsterhave. I virkeligheden tror jeg, at blomsterhavens tilstedeværelse for mændene derude havde sin egentlige værdi deri, at den udtrykt eller betød vores egen tilstedeværelse. Til gengæld vurderede vi i samspillet mellem os, mændenes arbejde og dået langt højere end disse vurderes herhjemme. Jeg så, når mine venner skulle komme på besøg, med stor glæde frem til, at de skulle tumle med og i stand sætte mine maskiner i fabrikken, hvad de der også altid med tilsyneladende fornøjelse gjorde. En fransk officer, som heroppe studerede forholdene på vores kaserner, udbrød: Comment donc? Hvordan? De udsmykker deres kaserner i charmante farver, hænger billeder op på væggen, sætter blomster i vinduerne. De fylder deres unge soldaters sind med forventning, håb, trøst, inspiration. Og så er der ingen kvinder. Hvis nu de kvinder, som for 13 år siden opfordrede mig til at holde deres båltale, havde været til stede i dag, og havde fulgt mig så langt som hertil, så ville de måske på dette punkt afbryde mig og sige, ja tak, vi behøver ikke at høre mere. Vi forstår, at de til trods for alt, hvad de har til at begynde med forsikret om deres upartiskhed, i virkeligheden er imod kvindesagen. Ja, det kunne tænkes, at selve gamle frøken Sale
at skønt jeg bestemt tror, hun for mange punkter i mig ville se en meningsfælde, kunne ryste på hovedet og sige, kvinderne i den generation, som gik forud for min egen, stod mig i selve fru Heibergs skikkelse hårdt imod. Skal jeg nu opleve, at kvinder af tredje eller fjerde generation efter mig prøver på at rive ned, hvad jeg har bygget op? Det ville gøre mig meget ondt, om det skulle gå sådan. Jeg måtte straks tage til genmale og sige, jeg ved i hvilken gal jeg står til de gamle kvindesags kvinder i deres grav. Når jeg selv i mit liv har kunnet studere, hvad jeg ville og hvor jeg ville. Når jeg har kunnet rejse alene verden rundt. Når jeg frit har kunnet få mine idéer frem på tryk. Så skylder jeg disse kvinder, og der er få mennesker, som jeg ærer og agter højere. Jeg ved, at de får opnået sådanne goder for ufødte generationer af kvinder. I deres eget liv måtte gå meget igennem og give afkald på endnu mere. At de måtte døje for arvelse og latterliggørelse. Og at de uafladeligt måtte kæmpe mod fordom og mistro. Det er opbyggeligt for os i dag at tænke på den retfærdighedsfølelse, den tapperhed og den urokkelige troskab, med hvilket de stod fast på skansen. Men det er i dag over 100 år siden, at begrebet kvindesag først opstod, og at de store gamle kvinder slog det første slag for os. Må de ikke selv kunne se det som en triumf, og som et bevis på deres vundne sejr, at vi i dag kan lægge de våben ned, som de selv engang brugte. For de gamle kvindesags kvinder var ikke alene retsindige, tapre og urokkelige tro, de var også listige. Da de blev vist tilbage fra mændenes ældgamle citadeller, kirkens, videnskabens og lovgivningshøjborge, så lempede de sig som i tintil af kajerne i trøjer inden for muren i en træst. Eller de gjorde deres indtog i forklædning i en mental og psykisk mandsdragt. Man kunne ikke for 100 år siden på nogen måde forestille sig en præst, en læge eller en dommer uden de vedtagende og anerkendte maskuline insignier. Så anlagde der de retsindige, tabre, tro og listige kvinder disse, og viste verden, at de kunne tage en eksamen og disputere for en doktorgrad og udføre en operation så godt som nogen mandlig kandidat til værdigheden. De lærte sig den højeste værdige kirkelige, medicinske og juridiske jargon, og demonstrerede i hvor høj grad de var kvalificerede til de høje embeder ved at anlægge flip, slips og cigarer. Havde de til lige kunne anlægge overskæg, ville det have lettet dem bare ind til prækestolen, laboratoriet og dommersaget. Men i dag er jo kvinden ude af lem i træsten og inden for citadellernes mure. Hun har vist nok fået sig fast fodfæste i de gamle borge, og hun frejdigt kan opstå sin ridderhjelm og vise verden, at hun er kvinde og ingen formummet skælm. Hun kan i dag hævde over for hele verden, at det ikke er vor herres sag, som har forordnet, at læge, præster og dommergerningen skal betinges af vor engang vedtagende bestemte eksamener og høre sammen med vor engang vedtagende bestemte uniformer. Han har ikke forkyndt, at menneskenes indsats på disse områder skal være en række resultater. Men han kan tænkes at se ganske mildt til sine tjenerinder, når disse ganske stille gyder deres eget væsen i de ophøjede samfundsinstitutioner og gør sig til et med dem. Der har stået gly om kvinders ordination til præster. Kvinderne kunne nu sige, at vi er kommet ind i kirken forklædt som teologiske kandidater, men sæt dog ikke så alvorlige ansigter op ved tanken på vores manglende kapacitet eller på vores mulige konkurrence. Under forklædningen er vi, hvad vi er, og hvad vi gennem tiderne har været. For vi har i fuld troskab både vores kvindelige væsen og med fuld overholdelse af vores kvindelige værdighed i nogle tusind år været præstinder og vestalinder. Vi har igennem tusind år været abbedisser, myndige hoveder for store religiøse samfund med magt og indflydelse ud over landegrænserne. Og vi har været præstekoner. Mens præsten prækede, døbte, viede og begravede, var præstekonen til stede i menighederne, således at der mange gange stod et klarere og kristelig lys fra præstegårdens køkken end fra prækestolen. Kvinderne her, for at komme inden for det medicinske fakultetsmure, med held lagt sig efter en del traditionel medicinsk kynisme og viste, at de kunne tåle at se blod.
I dag står de nok så fast derinde, at de åbent kan sige, frygt os ikke. Vi er ikke kommet for at berøve jer og jeres laurbær. Vi vil gerne tro, at de store medicinske og kirurgiske bedrifter hører jer til. Vi selv, vi vil være læger. Vi vil udvide vort væsen til at omfatte hospitaler og laboratorier, sygdommens og elendighedens og helbredelses områder. Kan I ikke derinde kende os igen som dem, vi altid har været? For vi har været sygeplejersker, barmhjertige søstre, velsignede af de vidende. Vi har været jordmødre, og knytter sig altså ikke til ordet, forestillingen og noget særligt beslutsomt, uforfærdet og gemytligt. Når en vogn kørte efter jordmor, kunne hesten ikke styrte, hvor vildt det så gik. Og vi har været kloge koner. De kloge koner så vel længe på hvert enkelt af de mennesker, der spurgte til råds, fordybede sig i hver enkelt liv og kår, og samlede sig erfaringer fra alle sider af livet. I hvert fald nogle patienter på vores sygehus ville være glade ved at vide, at den, der i overlægens kittel, i magt og herlighed og ved stort følge, kommer på stuegang, er den kloge kone. Af kvindelige høje jurister kan jeg jo ikke nævne mange. Den almindeligst kendte må nok blive Portia fra købmanden i Venedig, og hun tager sig i manges øjne ud som en slem lavtrækker. Men jeg må, selvom det kan siges, at falde noget uden for min opgave her, som gammel Shakespeare elsker, har lov at lægge et ord ind for hende. For jeg tror, at hun nu til deres, i hvad der er et lystspil, bliver taget for alvorligt og pedantisk. Som hun lyser gennem hele stykket, mild og lattermild, skal hun også lyse i retssalens afspærrede, rigoristiske, strengt mandlige indelukke. Hun lader sig forelægge de strengt pedantiske venetianske lovparagrafer, og spørger, om de ikke kan komme udenom dem, og da de siger, det kan de ikke, så siger hun, ja, så må jøden vise sig barmhjertig. Og da så Shylock siger, at det kan ingen tvinge ham til, så prikker hun ikke, sådan jeg har hørt hende gøre på scener. Hun siger, hun riposterer, hun siger, jamen, barmhjertighedens væsen er ikke tvang. Det drypper som regnen fra himlen, og det vil sige, når to, det vil være bedre for dig, om du gjorde det. Efter hun forgæves har søgt at lade lov ånden levende gøre, slår hun rask om og beviser, at hun kan håndtere bogstaven så godt som nogen af de skriftslåge, og sætter de herrer til vækst med deres egne paragrafer. I virkeligheden siger hun, om en i større stil end vores danske mester Holberg, og ligesom med selve Athenes spyd i hånden, går hen og forliger jer i skabelse. Men sælerne ikke kan opregne navnene på berømte juridiske studerede kvinder, vil jeg dog holde for, at de fleste tvistigheder og stridsspørgsmål i hjemmene og i slægterne er blevet forelagt kvindelige dommer og blevet bilagt af dem. Her kan jeg igen tænke på min gamle barnepige og på hvordan selve mine kampblussende brødre bøjede sig for hendes afgørelser. For dem, der har holdt på, at kvindeligheden må score på prædikestolen og i dommersaget, vil det være værd at lægge mærke til, at de fuldt kompetente mænd, som der indtager deres givende pladser, gerne, ligesom drevet af et særligt instinkt, ændrer deres klædedragt hen imod den kvindelige. Hvor præstekjole med den hvide pipede krave er en smuk og værdig kvindedragt. Lægernes og husmødernes kitler har meget til fælles, og dommerne bærer i funktion folderige klædebånd, og indgyder i nogen lande respekt for deres værdighed ved hjælp af langlokkede parrykker. Og måske vil de virkelig rettroende kvindesagskvinder bestandig holde for, at man udtrykker en ringeagt for kvinden, i det man så siger går ud fra eller går med til, at hun ikke her i livet kan udrette så meget som manden, ikke udføre så store bedrifter, og ikke fremlægge så konkrete resultater som han. Jeg kunne jo her til slut citere en visere person end jeg selv, i det jeg fremlægger en betragtning af Goldschmidt. De lærte antager, at hvad for manden er ideal, er hos kvinden natur. Kvinden er i visse måder fuldkommenere end manden. Ved synet af hende spørger man ikke om navn eller bedrift, til hun er sig selv, kvinden, og indeslutter i sig alt væsentligt. Lad derimod en mand fremtræde, end også den mest udmærkede. Jo mere udmærket han er, desto mere vil vi spørge, hvor. Men jeg vil i alle fald ud fra en dyb personlig overbevisning tilføje.
just vort eget samfund, i hvilket menneskerne er nået så vidt, i hvad de kan udrette og i de konkrete resultater, de kan vise, det trænger til mennesker, som er. Jeg selv ved vort tid kunne siges at behøve at omlægge sin ambition for at udrette endnu mere til at være. Der er en forestilling, hvor med jeg i nogen tid har beskæftiget mig, og som har optaget mig, uden at jeg måske endnu helt kan klarlægge den for andre. Det er tanken om identiteten mellem væsen og kraft. At æren kan blive til et egetræ med bred, svær stamme og mægtig krone, det er jo en kraft- og energipræstation af højeste rang. Men her er kraft og væsen et. Kraften og energien selv udtrykker sig og tager form som ved og bark, grene og løv og nye æren. Den kan ikke spændes fra og sættes til nogen som helst anden opgave. Den er fuldkommen tro imod sit eget væsen. Og denne særlige måde at udtrykke kraft og energi, kalder man at vokse. Men en motor kan sættes til at frembringe varme og lys, til at pløje eller save eller drive en båd. Det er her vilkårligt, hvilket væsen kraften og energien antager. Det kan under tiden synes, som om tiden, stolt af sine vældige præstationer, behævde motorens overledighed og egetræet, maskinens overvækstens. Men det kan også tænkes, at vi i denne vurdering løber lidt vildt i vores opfattelse af teorien om the survival of the fittest, om at det er den bedst egnede og den stærkeste, som overlever. Til det er vel klart, at motoren kan sprænge egetræet, mens egetræet ikke godt kan tænkes at ødelægge maskinen. Men hvad følger så derpå? Den, der ikke har noget selvstændigt væsen, og som ingen troskab, eller som er uden troskab imod sit væsen, formår ikke at skabe. Nu har jeg vel ikke ment, at kvinderne er træer og mændene motorer. De jeg ville lægge tidens kvinde og lige så vel dens mand dette på hjerte. Ikke blot at tænke på, hvad de vil udrette, men dybest at vide, hvad de er. Til vi kunne, tror jeg, i dag behøve håndværkere, som ikke blot forbavser verden ved, hvad de kan producere, men som er håndværkere, som den gamle håndværker, om hvem Kai Hoffmann skriver, det gyldne spejl fra farmors tid, hvor skønt og stolt, hvor dyb en glæde har din flis, din kunst forvoldt. Du som en gang for fattig løn har skabt dit værk, du håndværksmand, hvis sjæl var skøn, var tro og stærk. Vi kunne her i landet behøve mennesker, som ikke alene ved traktorer som mig til at slås hjælp, kan præstere rekordresultater, men som er landmænd. Som ikke alene kan sejle til Amerika på rekordtid, men som er sømænd. Som ikke alene har taget store eksamener og kan føre deres elever op til udmærkelseseksamen, men som er lærere. Som ikke alene kan skrive en bestseller, men som er digter. Og Paul Lacour skriver i sin Fragmenter en dagbog, at være digter er ikke at gøre et digt, men at finde en ny måde at leve på. Jeg har i jeres båltale mine højt begavede og virksomme kongresskvinder 1939. I har opfordret mig til at holde den. Jeg har langt og længe i ærlig erkendelse af min uværdighed over for opgaven fulgt jeres opfordring. Kan I nu ikke bifalde, hvad jeg har sagt, hvor I har overbærenhed dermed?